Hej Kasper. Hej Jeppe. En af mine venner havde fødselsdag i går. Nej, Kan du gætte hvem? Borg. Nej, ikke Bas. David. David. Nej, ikke David. Siv. Heller ikke Siv. Jeg vil give dig en ledetråd. Stjernen. Tarzan. Det kunne være Jakob Jørgensen. Ja, det var sgu da godt, du lige huskede at skrive tillykke til mig. Ja, det gjorde du måske. Ja, det gjorde jeg da. Nej, det gjorde jeg ikke. Så havde vi en aftale om at skulle lave en præsentation. Ja. Kan jeg godt kalde det. Det er rigtigt. Lad os starte nu så. Kære Jakob Jørgensen. Ja. Du er en person, der har fyldt meget af vores liv. Stjernen. Det må man. Tarzan. Anden division. Og du har spillet anden divisionsfodbold. Det er jo lidt en gåde for os alle. Men ja. Idol, det er du også. For min vedkommende, så er det Idol. Ja, han er derfor samme frisyr som dig. Jakob Jørgensen, vi vil nu give hver på samme tid hver vores. Vi har ikke aftalt noget, vi vil bare give hver vores idé om, hvordan vi husker dig bedst. Og det vi gør næste, tror 25 sekunder. Så Kasper Hansen, skal vi springe ud? Ja, det synes jeg. Ja, det er godt. Er du klar? 1, 2, 3, nu! Jeppe, jeg tager stolen. Jeg skal 3 mål. Jeg har spillet den bedste kamp nogensinde. Til mig, jeg kan være 10 plastikstolen på samme tid. Det sidder godt her. Skulder. Ikke noget med at være normalt. Nej, jeg tager den op på ryggen. Der kan man se den bedst. Altså, dengang jeg var inde og spille på Brøndby Stadion, der er vi folk til det. Men, Det er til at bære stole for. ja. Synes du ikke, jeg ligner Brad Pitt, Jeppe? Jo, det gør du. Ja. Nej, vi stopper der. Jeg tror, folk har forstået. Ja, skal vi lige snakke? Vi skal lige sådan en eftertalk. Nej, det kan tage mig tage en trøje på. 2 minutter. Vi burde faktisk rive vores trøje i stykker, hvis det skal være rigtigt, Jacob. Fordi det gjorde du jo. Du var ligeglad med holdets sæt. Du rev din egen trøje i stykker. Ja, Jacob gjorde også. Jacob har spillet min trøje. Nå, lad os runde af. Jacob Andersen, tillykke med de 19 år. Tillykke med de 19 år, Jacob. Ja, Du er vores invitation til din fødselsdag. det er rigtigt, og du har jo toppet din karriere som fodboldspiller. Og forresten, tak for alle de ture, du tog os med over til Forum. Du skulle da pissepenge med dig. Det var vi meget glade for, at vi også blev en del af det. Der med drengene. Vi følte os rigtig som en af The Boys. Ja, vi er glade for. En af groupiers. Og du har et fremragende profilbillede, du har. Aldeles. Det må man sige. Aldeles, at du er en, du har altid været en lækreste også. Jeg ved, så ligner du en ung Brad Pitt. Endnu hvad, siger du? Ung Brad Pitt. Ja, det gør han. Og jamen, du har altid været en kunstner også. Ja, det må man sige. Med? Også den med den største biceps. Med eller uden stol? Der er du den største. Jeg vil også, vi elsker dig. Ja, Kasper Hansen, er det? Ja, det tror jeg. Ja. Tillykke, Jacob.